Synes du selv, du er Cartoon Networks superfan? Så bevis det. Test din tegnefilmviden. Stem på din favoritkarakter. Spil fede spil. Ja, du kan sågar synge med. Der er alle mulige quizzer, videoer, spil og andet sjov. Spil med på cartoonnetwork.nu. Super Sommer vender tilbage. Lige straks. Super Sommer er tilbage, og det er heltetid med Dr. Dimensionsbus. Optager vi? Fedt! Okay, hej alle sammen! Mine brødre og jeg vil bare fortælle jer lidt om vores helt fantastiske serie. Undskyld. Ny afsnit af Vi Bare Bjørne. I dag klokken 25 minutter over 7 på Cartoon Network. Vi Bare Bjørne? Fed titel! Gør dig klar til weekend action. Og vigtigere endnu, gør dig klar til at slutte dig til Batman, Superman og Wonder Woman i helt nye afsnit af Justice League Action. Mød alle dine yndlingshelte i weekend action. Starter denne weekend på Cartoon Network. Denne dag kunne der så bestemt bruge lidt mere heltemod. Vi er straks tilbage med Powerpuff-pigerne. Denne dag kunne der så bestemt bruge lidt mere heltemod. Vi er straks tilbage med Teen Titans Go. Super Sommer er tilbage med endnu mere Teen Titans Go. Er der nogen derude, der har brug for et rigtig godt grin? Super duper! For efter pausen giver vi den gas med Gumballs fantastiske verden.